Janus Billeskov Jansen, velkommen hit til Filminstituttets bibliotek. Du har altså klippet nærmere 40% av de danske spillefilm som noensinne har vært nominert til Oscar. Og så har du klippet nærmere 30% av dokumentarene. Hva er kunsten å klippe film? Nærvær. Tilstedeværelse. Altså, vi som filmklipper, vi er instruktørens bedste ven. Vi er manuskriptforfatterens bedste ven. Vi er skuespillerens bedste ven. Vi er i det hele taget ligesom fortællingens bedste ven. På den måde, hvis jeg skal ligesom betegne mig selv som noget, så kan du sige, at jeg er filmklipper, ja, det er rigtigt. Men i virkeligheden så opfatter jeg mig måske nærmere i virkeligheden som storyteller, som Blixen ville have sagt. Vi fortæller historier. Når jeg så siger, at vi er instruktørens bedste ven, så er det fordi, at vi er den på et filmhold, som i virkeligheden altså overskuer hele historien. Hvis du ser på andre fotografer, lyd og sminkør og kostumier og dekoration og sådan noget, de har alle sammen på en måde, ikke fordi jeg forklejner dem på nogen måde, men alle sammen deres, deres område, som de ligesom skal forsvare. Vi skal forsvare det, når vi lægger alle disse elementer sammen. Hele den der søjle af arbejde, der bliver lagt, det skal vi jo have til at stå som en færdig fortælling til publikum. Det er et flot billede, det skal jeg aldrig glemme. Man er alles ven i en film, når man klipper den. Og vi er også skuespillerens bedste ven, fordi det som nogen jo det som kan komme til en og sige, jamen altså vi passer jo på dem. Altså, vi har jo ikke nogen som helst interesse i det som at vise det lidt skæve spil, eller det dårlige spil, eller det usikkerheden, eller sådan noget lignende. Vi har jo kun ligesom det for øje, at altså med sådan meget, meget forfinelse, at tage det moment, som er det allermest subtile. Det er det øjeblik, hvor det er sandt. Og hvad er et sandt øjeblik? Jamen, det er der, hvor at vi egentlig som mennesker ikke nødvendigvis er i stand til at fortælle og forklare, hvad er det, der sker. Det er et sted, hvor at du fornemmer, at dette er et menneske, jeg står overfor, og en karakter, som ikke er blevet spillet af en skuespiller. Dette her er et sandt øjeblik, som taler ned til dig. Og det, som jo så er det fantastiske og det svære i filmklippen, det er der, hvor at man ligesom kan finde disse momenter i historien, som taler på tværs af generationerne. Således at man når ligesom at sende nogle signaler, men som bliver modtaget af den menneskelige eller livsviden, som en teenager har, som en middelaldrende har, som en gammel mand som mig har. Altså, mens begge, alle tre, ligesom fornemmer, at dette her er rigtigt liv. Vi skal starte med at se noget rigtigt liv i en fiktionsfilm. Vi kan jo ikke tale om filmklippning uden at se klipp, så jeg har en iPad med, som vi skal se nogle klipp på. Det her er et forslag fra dig, og en film, som virkelig har gjort en forskel i den danske filmhistorien, nemlig Pelle Erobreren. Det var en av de tidligere samarbejdene dine med Bille August. Dere har jo en lang historie sammen. Ja, det var tidligere. Jeg tror, det var film nummer 6. Ja, var det nummer 6? Ja. Film nummer 4 eller film nummer 6 som dere lavet sammen. Men for en film, den bragte dere jo da helt til LA og Oscar-gallaen. La oss se på klippet, og så skal jeg spørre deg bare efter hvorfor du har valgt lige det her. Byxorna, Pelle. Byxorna först. Nej, men, vad är det med lomman nu? Tycker de ser så konstig och tjock ut?
Du har inte varit ute och stålit hönsägg i natt, va? Ja, vi får se efter vad det är. Nej, men det är bara papper. Ja, det är ju bara papper. Ja, men herregud. Ja, men det är väl också något skit att gå och fylla lungorna med. Det är nog en pakke. Jag har den äran. Gud välsigna dig, Påg. Tack. Vad fan, det var ju bara fattigmansskägg. Det her er jo en fuldstændig klassisk situation for filmklipning. Altså det er dialogklipningen, hvilket jeg vil sige er jo altså det sværeste af det sværeste. Det er ligesom filmklipningens Stradivarius. Det er et meget, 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 meget fint instrument, som ja, det tog mig nogle år at lære, altså vil jeg sige, og stadigvæk er udfordrende hele tiden. Som en ren kuriositet og sådan noget, jeg kan fortælle det, at når vi startede med klippepille med Max von Sydow, som jo ligesom var den store, og som var fascineret af, og alt sådan noget der, så var en af mine allerstørste problemer der, da vi startede op med det, at altså, hvordan kan jeg overhovedet klippe i ham? Altså, hvordan kan jeg klippe væk fra ham? Ikke? Han er jo ligesom der, han er jo, han du er jo lyser skuespillerens bedste ven. og han er jo lysende, ikke? Ja, og det som står der. Og det var svært, ligesom faktisk i dengang der i 87, eller hvornår det nu var, at ligesom sige, okay, altså, han er også en karakter i det der. Nu må vi ligesom få ham under kontrol. Vi skal bevege oss fra 87 over på 2000-tallet, hvor du og din co-klipper, Anne Østerud, begynte å samarbeide med Thomas Vinterberg. Vi skal se et klipp. Det her er Jakten, Thomas Vinterbergs film, som også ble Oscar-nominert, som du klippet sammen med Anne Østerud. Vi kjører klippet. Ja, så kommer vi jo ind der, hvor at Lukas er gået afsted alene ud i skoven for at jagte. Han har lige forladt sin søn. Det er her slutningen, hvor at han jo altså er blevet frikendt fra at have gjort noget ved små piger. Og vi ved, at han er blevet stort set taget til noget. Og så bliver det jo så slutningen på filmen. Men undervejs i processen, så var der mange forskellige muligheder. Altså Thomas åbnede den op. Vi lavede, jeg vil tro, 4 forskellige versioner af det. Og en af versionerne er, at til trods for, det er jo det hele handler om. Det hele handler om, at til trods for, at han er blevet ligesom på det ydre, altså blevet frikendt, så ligger der og murer måske stadigvæk en vrede, som nogen bærer imod ham. Så den her slutning er jo, at der er en vrede derude, et eller andet sted. Det vi ser, det er jo et advarselsskud, som rammer bag ved ham. Og det, som vi ser, når vi kigger op på den, der har skudt, så ser vi op i lyset, men vi kan ikke se, hvem det er. Så vi kan ikke genkende, om det er nogen, som vi har haft tidligere i vores historie. Men så havde vi altså også den mulighed for, at vi kunne skyde ham. Så vi har den der, hvor at han bliver skudt i hjertet
Skuddet falder ligesom her, skudt i hjertet, og falder ned og er død. Så havde vi den mulighed for, at den, der så skød, ville vi kunne se, hvem var. Og der havde vi 2 forskellige muligheder for, hvem det så kunne have været, der havde skudt. Hvad er det så for en åbning, det som så giver til publikum? At han dør? Ja. Det er tragisk. Altså, til trods for, at han er fuldstændig frikendt for alting, så er det af en sådan karakter, at det her kan man ikke slippe levende fra. Bum. Så kan vi så tage på, hvem det var, der kunne have skudt, og det kunne så have stået lidt åbent, men egentlig ikke rigtig interessant. Når vi så laver det sådan her, at han det kun bliver advarslen, og vi så heller ikke ligesom fortæller, hvem det er, der ligesom kunne være. I og med, at vi ikke fortæller, hvem det er, så kan det være mange. Det kunne også være dig, som publikum, i virkeligheden et eller andet sted der, lå nede og tænkte, man kan vide, om han i virkeligheden gjorde det alligevel, og sådan noget der. Men det, der bliver det stærke ved den her historie, og den her slutning, er, at det, som han er blevet udsat for, det slipper du aldrig rigtig af med. Det bliver en ting, som du må kæmpe med resten af livet for. Hvad er det, der så ligger foran dig? Med fare for at jeg stiller et spørgsmål nå, som det er umuligt at generalisere om, hvad er det en god slutning skal kunne? Altså, hvis jeg er helt personlig, så er jeg meget fascineret af, at man kan gå hen og ligesom lave en slutning, der siger, at den ligesom bare får lov til at stå. Jeg kan godt lide at finde det sted, hvor hele tematikken i historien, moralen ligesom ligger deroppe og ligesom slutter på den måde her. Der er ikke noget værre i mit univers i hvert fald, at man ligesom kommer ind i et publikum og siger, okay, nu er filmen ved at være slutning, og så vi skal også lige have den slutning med, og vi skal også lige have den slutning, og vi skal også lige have den slutning med. Altså så trækker man altså ligesom pinen ud, i stedet for ligesom at få komme ud af historien, du ved, i en optur i forhold til at tage publikum. Både i forhold til, jamen altså, det kunne godt være, jeg vil vide mere, jeg vil vide mere. Og det er jo fedt, ikke? Altså, så længe at de ikke føler sig, snydt. Og det er det der den er så svær. Det er det der med, at det kunne sige, Gud, den sluttede der. Nå ja, okay, godt, det kan jeg godt forstå. Altså, men hvis det ellers siger, det forstår jeg ikke noget som helst, så har vi et problem der. Men det er for mig en god slutning, altså. Og rent dramaturgisk nå i vores samtaler, så kunne det jo passe godt at slutte, forhåpentligvis uten at være snydt. Men det kan vi ikke, for vi skal snakke om en helt central del av ditt virke utover spillefilmen, nemlig dokumentar. Som jeg nevnte tidligere, så har du altså klippet 30% av de Oscar-nominerte dokumentarer som Danmark har budt på. Og nå er du nominert med Flukt. Er klippekunsten en ting, eller er det dokumentarfilmklipning en anden disciplin? Nej, det er 2 ælende samme stykke. Men der er jo den forskel på dokumentar, at det er virkeligheden. Og som regel er der jo i disse forskellige fortællinger jo nogle karakterer, som er virkelige mennesker. Så dem kan vi jo ikke lave om på deres liv. Vi kan jo ikke ligesom med jagten ligesom sige, om vi kan skyde ham til sidst, eller vi kan ikke skyde ham til sidst. Han kan leve, han kan dø. Det kan vi jo ikke gøre med dokumentarismen. Dokumentarismen er det således, at vi skal kunne kigge vedkommende i øjnene bagefter. Det er så ikke ensbetydende med, at inde i den proces at klippe et dokumentarisk materiale, jo laver alle de samme udviklinger, som vi gør i en spillefilm, i en dramatiseret form. Men vi har et moralsk ansvar som dokumentarist. Så I der vand ud, og det regner, og det stormer. Det skal vi bare blive ved med at gøre, fordi der kommer vand hele tiden. Den her båd har ikke engang en radiotransmitter. Så
Vi kan ikke engang ringe efter hjælp. Og ingen kan svømme. Jeg tror, det ville have været nemmere, hvis jeg var alene, men min mor, hun er jo sindssygt bange. Hun altid, når hun snakkede om død, så snakkede hun altid med om det med altså, dø i vand eller blive druknet. Det var hendes værste mareridt. Hvad tænker du der? Jeg tænker på, hvem skal man ride fast, hvis den her båd går ned? Fordi du kunne godt svømme. Nej. Jeg tror, det var ikke smart, det at tænke på. Eller jeg troede, jeg kunne svømme. Eller... Jeg ved ikke, jeg var ikke sådan... Jeg var mest bekymret... Hvem jeg skulle vælge. Ja. Det er som du sier, det her er jo en direkte illustrasjon av filmens hovedtematikk, flukt, med noen kjente nærmest troper eller bilder. Altså, vi vet denne farefulle flyktningeferd. Man har måske ikke redningsvest, man kan ikke svømme. Man er i en forferdelig dårlig båt. Hvordan laver dere noe så originalt ut av de her klisjéforestillinger vi har? Og hvorfor ville du vise præcis det her klipp? Jamen, jeg synes, at det berører mig utrolig meget. Det interessante er, at det er også den unges overvejelser, som den ældre er mens, som han ligger der på sofaen og fortæller historien. Men han fortæller jo den unge, jeg ved ikke, hvor gammel han er, der 12 og 13 år eller sådan noget, tanker om, jamen, hvad er det her indebærer, og hvor det er det vigtigste for ham, at den der menneskelighed ligesom at skulle kunne redde. Og det, jeg synes, der er det spændende i det, det er, at i den måde, hvorpå at den voksne Amin, som man kan høre jo i hans stemme, fortæller om det her, i virkeligheden heller ikke forstår, jamen, hvad var det, jeg i virkeligheden tænkte, da jeg var som knægt, og ligesom reagerer på. Så derfor er der sådan et spændingsfelt, som ikke er udtalt i scenen i sig selv, men som i den måde, hvorpå at ordene falder i forhold til, hvad det er, vi ser. Man kan jo sige, at den her er jo så, der er de der 2 forskellige former for animation, eller der er 3 former for animation her, ikke? Fordi der er den 2D fuld animeret og farvelagte, og så er der så den traumatiske sort-hvide, som er i en helt anden animeret rytme. Altså nærmest malerisk abstrakt. Altså det er jo øjeblikker der, hvor det ser ut som et maleri, som disintegrerer. Ja. Og så er der så den tredje, som er, hvad skal man sige, filmens nutid, som er der, hvor at han ligger på sofaen og reflekterer over de spørgsmål, som han får af sin bedste ven Jonas, som også er instruktør. For Amin, hovedkarakteren i filmen, er jo instruktør Jonas Boye Rasmussen sin nære ven. Ja. Han og hans forhold til sin egen historie er vel også årsaken til at filmen er animeret overhovedet. Og det blev vel også din vej ind i animationsfilm? Ja, jeg har kigget på det før også, sådan noget, men ikke i den skala som i det her. Nej, overhovedet ikke. Og på hvilken måde er det forskelligt? Det er forskelligt, fordi at du som klipper arbejder med nogle meget rå skitser af, hvordan en scene kunne se ud. Og det, som der forlanges af os som klipper og instruktør og klipper, det er, at den film, som vi leverer på disse meget rå skitser af tegninger, den skal være eksakt længde. Så vi skal sidde der og kigge ligesom på og sige, jamen altså rytmen her, der forestiller jeg mig, at når vi får det animeret helt rigtigt frem der, så kan vi tillade os at se på det i så lang tid. Nej, måske lidt længere tid. Og alt det har betydning økonomisk. Fordi når man laver sådan en film som den her, så du kan ikke animere dig ud over tiden. Det kan du slet ikke tillade dig her, fordi det er der ikke råd til, fordi hvert eneste frame koster
Og så vi skal ligesom holde os inden for, altså, at den er eksakt altså 82 minutter lang, fordi at det er det, vi har råd til at animere. Det var at skabe den rytme, var dybt interessant ud for noget, der var råt. Til dansk dokumentarfilm å være, så har den jo et forholdsvis højt budget. Til animationsfilm å være, som er nominert til Oscar for bedste animation, så har den et forsvindende lite budget. For å avslutte, hvorfor bør Flee vinne en Oscar i dine øjne? Jamen, jeg synes jo, at den bærer en menneskelighed, som vi i den grad har brug for i dag. Mere end nogensinde har vi brug for det, som at forstå vores medmennesker. Og så kan man så sige, at altså, det er jo det, der sker i disse dage her. Man må sige, at vi har en fantastisk åbenhed for alle de flygtninge, der kommer her nu i forbindelse med krigen. Så jeg synes, at Flugt bærer et meget stærkt menneskeligt budskab til at tage vare på hinanden. Og Flugt har jo virkelig, som et filmkunstnerisk værk, magtet å løfte den tematikken, ikke bare i Danmark, men i hele verden, og den skal forhåpentligvis belønnes med Oscar i LA om en liten stund. Janus Pilleskov Jensen, tusen takk. Fornøjelse.